Hej alle sammen, og velkommen til en video igen i dag. I dag der er masser ikke lige. Ja, det er han bare ikke. Men vi vil spille et spil, som der hedder Geometry Dash. Og så har jeg ikke købt det endnu, men det er light-versionen. Så det, vi ses bare til den første bane. Ja, som I måske nok kan se, så har jeg spillet det en lille bitte smule. Jeg har sådan gennemført den der bane, og jeg gennemført den der, men de her to har jeg ikke gennemført. Så ja, vi ses bare, når jeg starter. Vi vil simpelthen bare starte med den der sådan, den sværeste bane, der hedder Base After Base. Hvad så? Nej! Lort! Hvad så? Vi kan godt det her. Ja! Vi er ude at flyve. Kom så. I må ikke dø. Nej! Nej, min rekord det er 77. What the fuck? Kom så. Så går vi hjem. Vi går skinke. Og vinder det her pis. Det gør vi så ikke. Det var sgu flot. Vi vil lige prøve den anden bane her, og den har jeg altså kun fokusere. Og den gider ikke lige fokusere, for den har vi altså kun 51% i. Der, og så i den der, hvor det er, man spawner, hvor man vil, 100. Så den vil vi lige prøve nu. Godt så. Og hvis I måske kan høre det, så ligger jeg i min seng. Jeg rasler måske nogle gange i dynen, men fuck. Ej, okay, der var lag. Og så go on. Jeg skal ikke snakke engelsk. Jeg er ikke særlig god til det er jeg, men ja. Kom så. Ja. Hvad sker der nu? What the fuck? Ja. Hvad? Hvad skete der der? Kom så. Nu går vi skinke. Ham. Kom så. Nej! Hvordan kan vi dø der? Det samme sted. Jeg prøver en gang til. Og den her gang får I lov til at se det fulde. Kom så. Det går ind i min skulder lige nu. Jeg ved ikke hvorfor. Og jeg ryster helt. Hvor klamt. Ej, prøv at vente. Sådan. Nu gør det ikke så meget ondt mere. Jeg har fundet den rette stilling. Bum. Okay, vi var på vej ind i hotellet. Kom så.
Ej, vi bliver lige nødt til at tage en omgang mere. Jeg har lige skruet lidt op for musikken, fordi jeg kommer ikke til at tale så meget, fordi nu vil jeg gerne lige koncentrere mig lidt. Så ja. Baggrundsmusikken er væk nu. Men ja, du skal simpelthen have tusind mange gange tak, fordi at du glæder at se med på den her video. Og hvis du gerne vil se mere til mig, og eventuelt også Mads selvfølgelig, så må du meget gerne give en like, skrive en kommentar, og ja, hvis du har lyst, så må du også gerne subscribe. Fordi at det vil vi være meget glade for, hvis I gjorde. Så ja, vi ses måske i næste video. Hej hej. Haha.